Eller den. Så er det der, mand. Kan I følge med, eller hvad, dreng? Kan I følge med? Han kan følge med mig. Og der var det godt ramme. Klip det. Det var ikke rent held, det der. Det er faktisk, fordi jeg var sygt god til at ramme. Hvad fanden bakker også om hjørner? Satan. Vi var ikke der skulle huske. Vi skal finde busken nu. Hvis I synes, jeg skal have en fin guldtand i midten af min mund, så kan I også donere det til det. Men jeg kan ikke love jer, at det er lige forløbigt, at jeg får sat en guldtand lige midt i kæften på mig. Ja. Kommenteret på motorvejen i går, du var 65. Fuck, hvor nøj. Fuck, jeg ville skide mit tøj, hvis det var mig. Det er helt, hvis jeg rammer ham, mand. Oj! Super, mand. Så det, jeg skal have den her jo. Så den er der, og så den er der. Så når jeg så har skudt den med den der, så skal jeg rive den her fra mig. Fuck, jeg skal derover, hvor jeg kom fra. Okay, der er faktisk halvlagt. Og fucking stop mig på vej. Men igen, I siger ikke en skid. I seriøst. Det værste seerbase, man kan have. Okay, ro på. Er det godt, drikkerøven har kastet tricks. Der kommer det der. Bygger han op, han bygger op, han bygger, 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 bygger. Han er på, han ved, hvor han er hen. Fuck, han var god, ham der. Shit, man. Hey, kan jeg ikke bytte ud med den her? Du den frem og så... Jo. Du læser ikke chatten, bro. Hvad skriver du? Du har loudpad. Ja, god. Ej, fuck, man. Jeg står og læser chatten. Se, det der sker. Fuck, man. Det der sker, der jeg læser chatten, dreng. Jeg kan ikke det, men jeg går fandme i panik, man. Er det der? Fuck, det var nøje. Og fucking cirklen kommer, man. Jeg er død nu. Der er bare en, der bare skal ramme med et fucking skud, jo. Nå. Jeg kan ikke fjerne det der igen. Hvad skal vi due bagefter, dine hater? Jeg læser. Hold nu kæft, jeg læser min chat. Jeg sidder fucking af en rigtig game her, mand. Jeg er ved at blive nakket hver gang, jeg kigger væk. Oh, nej. Har du high ground, eller hvad? Vi duer bare bag dig, Mathias. Oh, nej. Jeg har ham der. Er I klar, eller hvad? Hvis jeg ikke bliver skudt af nogen andre, så snakker jeg ham der. Fuck af. Kom nu her! Okay, det var fucking lort, det der. Du skal ikke begynde at bygge, mand! Fucking penis, mand. Du skal ikke begynde at fucking tage shield. Og der er også en deroppe. Nøj. Årh, oh, pis! Er han ude af cirklen nu? Og han skal sgu da herind. Jeg har virkelig nøje på, drenge. Jeg dør for hårdt, de her, de er alt for gode, de er. Altså, de er alt for gode. Jeg har ikke nogen fuck, jeg vil have min fucking, jeg vil have min, hvad hedder sådan noget? Jeg kan slet ikke snakke lige nu. Og jeg bare logger noget, det jeg skulle bruge. Nej, jeg er død. Jeg kan ikke finde noget at bygge for helvede. Du vinder sgu, og jeg vinder ikke. Fuck, drenge. Jeg er færdig som gårdsanger. Jeg når aldrig derovre, hvor jeg skal, mand. Hvordan vil I have mig til at nå derovre? Hvordan fuck kommer jeg derovre? Jeg flækker dem nu, er det det, jeg siger? Jeg dør for hårdt. De her, de er alt for gode, de er. Altså, de er alt for gode. Ørkenfis, lad os se. Så har alt sagt for mig. Skal jeg tage... Jeg tager ikke zipline, det er fandme nøje. Nøje, står han bare der? Hvad laver han? Jeg er blevet nakket for hårdt lige om lidt, jeg gør. Cirklen, mand. Er det kun mig og ham, der er tilbage?
drikke. Nej, drikke! Drikke! Drikkerøv! Jeg fik lige ondt i hovedet der. Når Mathias kommer på Discord, så kan jeg give dig nogle wins. Jeg bare kalder mig Jarl. I kalder mig bare Jarl.